Du ved, når vi er unge, har vi en stærk tro på, at familien altid vil være der for os. Det er en trøstende tanke, at vores børn, vores søskende, ja selv vores ægtefælle på en eller anden måde altid vil være tæt på, klar til at give en hånd med, når vi bliver ældre. Men hvad nu, hvis det ikke forholder sig sådan? Hvad nu, hvis livet tager en uventet drejning, og du en dag står helt alene? Sandheden er, at livet sjældent følger det manuskript, vi selv har skrevet. Jeg læste for nylig en rapport, der viste, at over 3 millioner ældre i Storbritannien nu bor helt alene. Det er næsten 30% af den ældre befolkning, og tallet stiger hvert eneste år. Statistisk set er der altså en ret stor chance for, at enten du eller jeg eller en, vi holder af, kommer til at bo alene i vores senere år. Lad mig fortælle en lille personlig historie. Min tante Margaret er 92 år nu. Hun mistede sin mand Charles for mere end 15 år siden, og lige siden har hun boet for sig selv. Hun har et par børn, men de bor spredt ud over landet, travlt optaget af deres egne liv, karriere og familier. Margaret har skabt sig et liv, hvor hun ikke er afhængig af nogen. Og da jeg så på hende, indså jeg noget vigtigt. Hvis vi vil have, at vores alderdom skal være lykkelig, fredfyldt og meningsfuld, kan vi ikke bare håbe på, at andre altid vil være der. Vi er nødt til at forberede os grundigt og bevidst, og vi skal begynde i dag. Når man er i 40'erne eller 50'erne, er det let at antage, at man altid vil have et indbygget støttesystem. Man tænker, mine børn vil kigge forbi, eller mine søskende vil være i nærheden. Måske endda, min ægtefælle og jeg vil altid have hinanden. Men hvis du tænker over det, så flytter børn hjemmefra. De skaber deres egne familier, ofte mange kilometer eller endda lande væk. Ægtefæller går hjerteskærende bort. Søskende har deres egne udfordringer at slås med. Venner spredes for alle vinde. Jo ældre du bliver i 60'erne, 70'erne og derefter, desto tydeligere bliver det, at familien ikke er en garanti. Hvis de er der, er det vidunderligt. Men hvis ikke, skal du stadig kunne klare dig. Du er nødt til at bygge et liv, der er rigt, uafhængigt og glædesfyldt, uanset hvad. Derfor har jeg udviklet noget, jeg kalder mit styresystem med 6 søjler. Det er et fundament, der holder mit liv stærkt og meningsfuldt, uden at jeg er afhængig af andre. Jeg begyndte at arbejde på dette system i mine tidlige 50'er, længe før jeg troede, jeg ville få brug for det. Og nu, hvor jeg er på vej ind i 60'erne, kan jeg fortælle dig, at det er en af de bedste ting, jeg nogensinde har gjort for mig selv. I dag vil jeg guide dig gennem disse 6 søjler. De er enkle, men kraftfulde. De er det virkelige sikkerhedsnet, du kan stole på efter 60. De er dit sande støttesystem, langt mere pålideligt end blot at håbe på, at den anden vil være der for dig end dig. Og bare så du ved det, vil jeg gennemgå søjlerne i en helt bestemt rækkefølge og gemme den vigtigste til sidst. Så bliv hængende til slutningen, for den sidste søjle er den alt andet hviler på. Godt, lad os kaste os ud i det. Den første søjle, fysisk sundhed. Din krop er dit fundament. Jeg begynder her, for helt ærligt, hvis du ikke har dit helbred, betyder resten ingenting. Du ved, da jeg var i slutningen af 30'erne og i 40'erne, tog jeg min krop for givet. For meget for arbejdet mad, for mange sene aftener, for lidt bevægelse. Jeg tænkte altid, det tager jeg mig af senere. Men lad mig sige det sådan, senere kommer langt hurtigere, end man regner med. For et par år siden fik jeg lidt af en øjenåbner. Jeg måtte opereres og have fjernet min galdeblære, og hele den oplevelse, hospitalsopholdet, den langsomme restitution, fik mig til at indse, hvor skrøbelige tingene kan blive, hvis man ikke er forsigtig. Det var ikke kun selve operationen, det var månederne bagefter, hvor jeg skulle genopbygge styrke og udholdenhed. Det gjorde mig ydmyg. I dag prioriterer jeg min fysiske sundhed, som om mit liv afhang af det, for det gør det. Jeg mener ikke, at man skal løbe maraton eller slide sig selv op i fitnesscentret. For mig handler det om det grundlæggende. Jeg styrketræner 3 gange om ugen. Ikke noget vildt, bare for at holde mine muskler i gang og min krop funktionel. Jeg sigter efter at gå mindst 7.000 skridt hver eneste dag.
Ikke ved at planlægge lange vandreture, men simpelthen ved at flette bevægelse ind i hverdagen. Gå ned og handle, tage trappen, en lille tur rundt om blokken efter aftensmaden. Og kosten, den er vigtig. Jeg er gået væk fra tung, forarbejdet mad og over til en kost rig på frugt, grøntsager, sunde fedtstoffer og gode proteiner. Jeg er ikke fanatisk, men jeg er bevidst, for det du spiser nærer både din hjerne og din krop. Målet er ikke kun at undgå sygdom. Målet er vitalitet. Du vil være den person, der stadig kan rejse, gå uden hjælp, passe have og danse, når du er 80 eller 90 år gammel. Ikke den, der sidder fast indendørs, fanget i en krop, der gav op for tidligt. Hvis du lytter til det her lige nu, og ved, at du har skubbet dit helbred i baggrunden, så hør efter. Det er ikke for sent. Start i det små. Gå en tur på 10 minutter om dagen. Udskift et usundt måltid med noget nærende. Byg videre derfra. Dit fremtidige, jeg bønfalder dig om at tage dit helbred alvorligt i dag. Den anden søjle, mental fleksibilitet. At holde sit sind åbent. Lad os nu tale om den anden søjle, som er mindst lige så vigtig. Din tankegang. Se, det er uundgåeligt at blive ældre, men at blive rigid, snæversynet og ude af trit med tiden. Det er et valg. Jeg har set så mange mennesker, gode mennesker, langsomt gøre deres verden mindre, som de bliver ældre. De stopper med at lære. De modsætter sig forandring. De håner ny teknologi, nye idéer, nye måder at leve på. Og før de ved af det, er de fanget i en meget lille og meget ensom verden. Det ønsker jeg ikke for mig selv, og det ønsker jeg ikke for dig. En af de ting, jeg forpligtede mig til i 50'erne, var at forblive mentalt fleksibel. At lære noget nyt hver måned, selvom det er småt. At udforske nye værktøjer, uanset om det er at lære at bruge en smartphone bedre, rode lidt med videoredigering, eller endda forstå en smule om kryptovaluta. Ikke fordi jeg vil investere, men fordi det er en del af verden nu. Når jeg støder på et nyt koncept eller noget, jeg ikke forstår, afviser jeg det ikke. Jeg skriver det ned i min note-app på telefonen og slår det op senere. Jeg forbliver nysgerrig. Hvis du ikke bruger din hjerne, er den ligesom dine muskler. Den svinder ind. Den bliver svagere. Men når du bliver ved med at lære, stille spørgsmål og eksperimentere, forbliver dit sind skarpt, tilpasningsdygtigt og levende. Og ærligt talt, er det ikke sådan, du gerne vil huskes? Som en, der var engageret i livet til det allersidste? Teknologi, kultur, selv måden vi kommunikerer på. Alt vil blive ved med at udvikle sig. Bliv ikke hægtet af. Læn dig ind i det, tilpas dig, forbliv åben. Det er en af de største gaver, du kan give dig selv. Nu til den tredje søjle, og denne ligger mit hjerte nært. Den handler om formål og passion. For lad os være ærlige. Hvis du ikke har en grund til at stå op om morgenen, hvis du ikke føler, at du stadig bidrager med noget meningsfuldt, kan livet hurtigt miste sin smag. Jeg har set det ske igen og igen. Folk går på pension. De holder en lille fest, tager måske på en rejse eller to, og så stilhed. Dagene begynder at flyde sammen. Spændingen forsvinder. De føler sig usynlige, unyttige, som om deres bedste kapitler allerede er skrevet. Men sagen er den, de kapitler er kun blanke, fordi de endnu ikke er blevet skrevet. Pensionisttilværelsen er ikke en afslutning. Det er en ny begyndelse. Du holder ikke op med at have betydning, bare fordi du holder op med at arbejde. Du holder ikke op med at bidrage. Du ændrer bare måden, du gør det på. Og hvis du gør det rigtigt, kan dette blive den mest kreative og mest tilfredsstillende fase i dit liv. Da jeg stoppede med at arbejde på fuld tid, vidste jeg, at jeg var nødt til at finde nye passioner til at udfylde det tomrum, som arbejdet havde optaget så længe. For mig handlede det om at skabe. Jeg begyndte at skrive mere. Jeg udforskede fotografering, noget jeg altid havde været nysgerrig efter, men aldrig havde haft tid til at fordybe mig i. Til sidst kastede jeg mig endda ud i at lave videoer, hvilket førte til den kanal, du ser i dag. Du behøver ikke at starte en virksomhed eller skrive den næste store roman, medmindre du selvfølgelig har lyst. Passion kan være hvad som helst,
Frivilligt arbejde i et medborgerhus, at være mentor for unge mennesker, at lære at male, at bygge modelskibe. Hvad som helst, der tænder en gnist i dig. Det behøver ikke at tjene penge. Det behøver ikke at imponere nogen. Det skal bare have betydning for dig. Jeg tænker ofte på den berømte undersøgelse lavet af Bronnie Ware, som arbejdede med mennesker i palliativ pleje. Hun dokumenterede de døendes største fortrydelser, og helt i toppen af listen var: jeg ville ønske, jeg ikke havde arbejdet så hårdt. Ikke fordi arbejdet i sig selv var dårligt, men fordi de gik glip af de passioner, relationer og eventyr, de kunne have forfulgt i stedet. Lad ikke det blive dig. Find din passion nu, mens der stadig er så meget tid tilbage til at nyde den. Du har stadig blanke sider, der skal fyldes. Og tro mig, den historie, du kan skrive i 60'erne, 70'erne og endda 80'erne, kan være mindst lige så levende, hvis ikke mere, end noget, der kom før. Og det fører mig naturligt til den fjerde søjle: velstand og økonomisk tryghed. Jeg ved godt, at velstand lyder som et stort, fint ord, måske endda lidt skræmmende. Men i denne sammenhæng betyder velstand simpelthen dette: at have nok økonomisk frihed til at leve på dine egne betingelser. Det handler ikke om at være rig. Det handler ikke om at køre i en Bentley eller bo i et palæ. Det handler om ikke at ligge vågen om natten og bekymre sig om regninger. Det handler om at vide, at du har nok til at dække dine behov, forfølge dine interesser og bevare din uafhængighed uden at skulle regne med andre. For lad os se det i øjnene. Økonomisk stress er ødelæggende. Det siver ind i alle dele af dit liv. Det påvirker dit helbred, dine relationer, din sindsro. Og i alderdommen, hvor du burde nyde frugterne af årtiers hårdt arbejde, er det sidste, du ønsker, at føle dig fanget, fordi du ikke planlagde i tide. Jeg skal være ærlig. Jeg har ikke altid haft styr på det med penge. I 30'erne og 40'erne spildte jeg masser på ting, der ikke rigtig betød noget. Men et sted i mine tidlige 50'er havde min kone, Laura, og jeg en lang, ærlig snak om, hvordan vi ønskede, vores fremtid skulle se ud. Vi indså, at jo mindre vi behøvede, desto friere kunne vi være. Så vi traf nogle bevidste valg. Vi flyttede til noget mindre, solgte det store, uoverskuelige hus, der var mere vedligeholdelse end glæde, efter børnene var flyttet. Vi skiftede til et mindre, hyggeligere hjem, der kostede langt mindre at drive og holder os tættere på lokalsamfundet. Vi begyndte også at forenkle vores livsstil. Vi skar ikke de ting fra, vi elskede som rejser eller en god middag i ny og næ, men vi blev meget mere bevidste om vores forbrug. Det er utroligt befriende at indse, at man ikke længere behøver at følge med strømmen. Man konkurrerer ikke. Man prøver ikke at imponere. Man lever bare enkelt og lykkeligt inden for sine midler. Og for lidt sjov ved siden af, og for at holde pengestrømmen i gang, begyndte jeg at købe og sælge samlerbøger og vintage-legetøj. Jeg elsker at gå på skattejagt på lokale markeder og sælge sjældne fund på eBay. Nogle gange er det kun en lille fortjeneste, andre gange en pæn gevinst. Men mere end pengene giver det mig en følelse af engagement, kreativitet og ja. Lidt ekstra polstring på opsparingskontoen skader aldrig. Her er den vigtige pointe, jeg vil have dig til at høre. Økonomisk uafhængighed betyder ikke nødvendigvis, at du aldrig arbejder igen. Det betyder, at du kan vælge, hvad du laver og hvem du laver det for. Hvis du stadigvæk vil tage et projekt, fantastisk. Hvis du vil være frivillig, endnu bedre. Men du er ikke tvunget til noget, bare for at få det til at løbe rundt. Du lever livet på dine egne betingelser. Og det, for mig, er den sande definition af velstand. Lad os nu gå videre til den 5. søjle. En, der ofte bliver overset, men som er absolut afgørende for sand lykke. Denne søjle handler om åndelig og filosofisk styrke. Bare rolig, når jeg siger åndelig, taler jeg ikke nødvendigvis om religion. Jeg er ikke her for at prædike, og jeg vil bestemt ikke fortælle nogen, hvad de skal tro på. Faktisk er jeg ikke selv specielt religiøs. Men det, jeg har fundet, og som jeg ved, mange andre også finder, er, at det at have en følelse af forbindelse til noget større end sig selv, er afgørende for følelsesmæssig fred, når man bliver ældre. Det kan være naturen. Det kan være universet. Det kan være en stille, personlig tro. Det kan endda være den tidløse visdom, der er overleveret fra oldtidens tænkere.
Pointen er, at når du har en måde at se dig selv som en del af et større billede, giver det dit liv en form for forankring, en ro, et perspektiv, som penge og præstationer alene ikke kan give. En af mine yndlingsmåder at trække på denne søjle er simpel. Jeg går lange ture alene, især ude i naturen. Bare det at være under den åbne himmel, lytte til vinden i træerne, bemærke årstidernes skiften, det gør noget ved en. Det fjerner støjen. Det minder dig om, hvor lille du er, men også hvor forbundet du er med alt omkring dig. Der er en lille park i nærheden af, hvor jeg bor. Et stille, ofte overset grønt område med snodede stier og en gammel stenbro. Jeg tager ofte en kop kaffe, lader min telefon blive i lommen og går bare en times tid, uden at prøve at tænke på noget bestemt. Bare lad mit sind trække vejret. De gåture er blevet min kirke, min terapi, min meditation. Noget andet, der har været meget meningsfuldt for mig, er at læse gamle tekster. I løbet af de sidste par år har jeg fordybet mig i skrifter fra filosofer som Lao Tzu, Marcus Aurelius og Confucius. Der er så meget tidløs visdom der, lektioner om modstandskraft, om ydmyghed, om at leve et godt liv, uanset hvilke omstændigheder man befinder sig i. En bog, jeg er særligt glad for, hedder The Path af Michael Pute, en professor fra Harvard. Den handler om, hvordan gammel kinesisk filosofi kan anvendes i det moderne liv, og den er utroligt jordnær. Den minder mig om, at lykke ikke handler om at jage konstant spænding. Det handler om at dyrke små, meningsfulde vaner dag efter dag. Det handler om at finde skønhed i det almindelige, om at vise venlighed, selv når ingen lægger mærke til det, om at være til stede. Når du udvikler dette åndelige eller filosofiske fundament, bliver livet mindre skræmmende. Aldring bliver mindre skræmmende. Tab bliver mindre skræmmende. Fordi du indser, at du er en del af en større historie, en der strækker sig langt ud over grænserne for dit eget lille liv. Og det perspektiv, det gør alt lettere at bære. Det gør glæden dybere. Det gør sorgen lettere. Det får ensomhed til at føles hellig i stedet for ensom. Hvis du ikke allerede har en åndelig eller filosofisk praksis, er det nu det perfekte tidspunkt at udforske en. Ikke for andres anerkendelse, men for din egen sindsro. Og det bringer os til den 6. og sidste søjle, din sociale omgangskreds. Lad mig være helt klar omkring dette. Efter 60 betyder relationer mere end nogensinde. Men ikke bare hvilke som helst relationer, de rigtige relationer. Jeg taler ikke om at samle hundredvis af bekendte på Facebook, eller forsøge at opretholde et bredt netværk af overfladiske forbindelser. Jeg taler om at dyrke en lille, tæt sammentømret gruppe af mennesker, du oprigtigt holder af, og som holder af dig til gengæld. For her er den barske sandhed. Ensomhed dræber. Undersøgelse efter undersøgelse har vist, at kronisk ensomhed er lige så skadeligt for dit helbred, som at ryge 15 cigaretter om dagen. Det øger din risiko for hjertesygdomme, demens, depression og tidlig død. Når støtten fra familien bliver mindre pålidelig, når børnene har travlt, ægtefæller går bort og søskende flytter, kan venner blive din valgte familie. Men du er nødt til at være bevidst om det. Gode venskaber opstår ikke bare ved et tilfælde. De kræver en indsats, pleje og vigtigst af alt, fælles oplevelser. Da jeg var yngre, havde jeg dusinvis af afslappede venner. Efter en aften i byen kunne jeg knap huske, hvem jeg havde talt med, eller hvad vi havde grinet af. Det var sjovt, ja, men det var overfladisk. Nu, i 60'erne, kan jeg tælle mine sande venner på én hånd, og det er præcis sådan, jeg vil have det. Det er de mennesker, jeg ved ville dukke op for mig uden at blive spurgt. Dem, jeg kan tale med om alt. Det gode, det dårlige, det rodede, og de ved, at de kan gøre det samme med mig. Der er ingen fordømmelse, ingen regnskabsføring, kun gensidig respekt, hengivenhed og tillid. En af de måder, jeg har opbygget og vedligeholdt disse venskaber på, er ved aktivt at engagere mig i ting, jeg elsker, og finde andre mennesker, der også elsker dem. For eksempel meldte jeg mig ind i en lokal fotogruppe for et par år siden. Ikke fordi jeg desperat havde brug for nye venner, men fordi jeg ville fordybe mig i en passion.
De venskaber, der voksede ud af det, skete naturligt. De var rodfæstet i fælles glæde, ikke forpligtelse. Et andet eksempel er at starte denne YouTube-kanal. Gennem at skabe indhold og engagere mig med mennesker, der deler lignende værdier, har jeg opbygget forbindelser, der oprigtigt beriger mit liv. Nogle af disse forbindelser er endda blevet til venskaber i den virkelige verden, hvilket er noget, jeg aldrig havde forventet, men er dybt taknemmelig for. Hvis du sidder der og tænker, jeg har ikke rigtig nogen som dem, så gå ikke i panik. Det er aldrig for sent. Meld dig ind i en bogklub. Tag et madlavningskursus. Bliv frivillig for en sag, du tror på. Du behøver ikke at netværke eller prøve at imponere nogen. Bare mød op, vær nysgerrig, vær venlig og lad ægte forbindelser opstå naturligt over tid. Og en sidste ting. Når du bygger din omgangskreds, så sørg for at omgive dig med positive, opløftende mennesker. Mennesker, der giver dig energi, som tror på dig, som respekterer dig. Livet er for kort til at bruge tid med dem, der dræner din ånd eller får dig til at føle dig mindre værd. Beskyt din energi nidkært. Vælg dine mennesker med omhu og invester helhjertet i disse relationer. For i sidste ende, uanset hvor uafhængig du er, uanset hvor stærke dine søjler er, har vi alle brug for nogen at gå vejen sammen med, selvom det kun er et par betroede ledsagere. Så nu hvor vi har gennemgået alle 6 søjler, fysisk sundhed, mental fleksibilitet, passion, velstand, spiritualitet og sande venskaber, er der en sidste ting, jeg er nødt til at sige, og det er sandsynligvis det vigtigste budskab i hele denne video. Du er nødt til at bygge disse søjler, før du desperat har brug for dem. Jeg kan ikke understrege det nok. Du kan ikke vente til krisen rammer. Du kan ikke vente til ensomheden sniger sig ind, eller sygdom tvinger dig i knæ. Disse søjler er som at plante træer. Du planter dem i dag, så de kan give dig ly om mange år. Du begynder at bygge styrke, før stormen kommer, ikke midt i den. Hvis du er i 40'erne eller 50'erne, er det nu det perfekte tidspunkt at begynde. Hvis du allerede er i 60'erne eller 70'erne, er det stadig okay, men du er nødt til at begynde i dag. Ikke i morgen, ikke næste år. I dag. Den gode nyhed er, at selv de mindste skridt gør en forskel. En gåtur på et kvarter, en ny hobby, et venligt hej til en, du ser jævnligt, et par minutters eftertanke i naturen, eller en ny note på din telefon om noget, du gerne vil lære. Disse bitte små handlinger skaber fremdrift. Over tid skaber de et liv, hvor du ikke blot overlever, men trives og blomstrer. Og det smukke er, at når du styrker disse søjler, gør du ikke kun dit eget liv bedre. Du bliver også en kilde til styrke for andre. Din uafhængighed, din energi, dit eksempel, det spreder sig som ringe i vandet. Du inspirerer dine børn, dine venner. Ja, selv de fremmede, du møder på din vej. Du viser verden, at det at blive ældre ikke handler om at formindskes, men om at vokse. Vokse i visdom, i frihed, i ægte, varig glæde. Så her, inden vi slutter i dag, vil jeg efterlade dig med et spørgsmål. Hvilken søjle føler du dig stærkest i lige nu? Og hvilken trænger til lidt ekstra kærlighed og opmærksomhed? Skriv en kommentar herunder. Jeg vil elske at høre dine tanker, og hvis du fandt det her brugbart, så del det gerne med en anden, der også er begyndt at tænke på fremtiden. Man ved aldrig, hvis liv man kan berøre, blot ved at sende en lille opmuntring i deres retning. Husk, at familien er en velsignelse, men den er ikke en plan. Du er dit eget bedste sikkerhedsnet. Det liv, du bygger med dine egne hænder og fødder, er det liv, der vil bære dig stærkt og stabilt fremad, uanset hvad der sker. Mange tak, fordi du lyttede med. Indtil næste gang. Pas godt på din krop. Plej dit sind. Følg dine passioner. Beskyt din indre ro. Værn om dine venskaber. Og frem for alt, lev livet på dine egne betingelser. Vi ses i næste video.